Hej og velkommen til sådan en video i dag, hvor det er, at vi spiller lidt squats og leger med de her nye kanoner. Og så spiller lidt normal squats også efterfølgende. Får et par wins. Spoiler alert, jeg får et par 0 kill wins, fordi jeg er så god til det her spil. Sådan er det jo. Nogle skal jo være lige så gode som mig, med at kan carry holdet med 0 kills. Det er fantastisk. Jeg har fået kæmpe stor støtte her de sidste par dage faktisk. Igen med support og creator, med folk der har brugt min kode. Så tusind tak for det. Hvis andre har lyst til at støtte mig, så er koden kønne, og den bruger I herinde i shoppen, og trykker der, og så skriver I kønne, og trykker accept. Ish. Grøn pamphudas. Hvor langt ud af os? Ikke langt. At du får det med. Jeg er klar. hvor er den sidste kanon, han? Og jeg har en del for at komme. Bare hop ind i den, når du går ud af badet. Hop ind i den, og så bare trille ned. Kan man ikke løbe hurtigt med den her? Det er godt nok langsomt. Man kan blive snapped så mange gange her. Nej, lol. Min platform! Lol. Du kan ikke komme op! Hey. Hallo! Jeg skal... Døren skal nå, jeg kommer til at ramme den. Nej! Okay, den røg for langt der. Ja, så er jeg kommet op. Den lader mig. Lad den... Fuck af! Jeg skal dreje. Jeg kan ikke gøre det! Det ligger en blå SMG-fjolle ude. Jeg kan ikke køre! Jeg kan ikke rigtig den ene side. Det ligger to, Man skulle ikke have dine ting med, eller hvad? Jamen, så vi er meget begejstret. Nej, hold ud op, jeg er gammel nok til det her. Mere begejstret, hold da. Begejstret. Jeg fik lige hovedet. Okay, vi skal bare gemme os her ind til zonen. Ja. Godt, så taktikken er, at man bare kører den sådan her ind i en væg. Og så hopper man ind i, for nu kan man ikke blive ramt overhovedet. What the fuck? Ej, hvor er det her? Ej, det er så dumt. Jeg elsker name tagget bare sådan over, så må man en teammate med en fucking kanon. Sådan der, hvad ved I os? Hvad så? Wow. Ej, kan vi ikke lige dreje os, så vi kan se hinanden? Så stille os i sådan en firkant. Ja, jeg gør det. Oh, wow! Ind i kanonen! Hummer skin! Ja, jeg prøver pistolen, pistol. Jeg skyder ham. Det gør jeg også. Han er low. Tech power. Matti! Han er knocked. Jeg har nok skyder bare sætter jeg ind. Yeah. Jeg kan bare se dit hoved stikke ud. Ja, Hvad fanden? Hvad fanden er det her? Ja, det er ret dumt. Jeg laver lige en parallelparkering her. Bum. Fuck, den flot langt bagud. Jeg troede, din ødelag er også. Jeg giver mig ind i. Hej. Så er vi bare klar, så der kommer nogen. Hallo. Hvis du så lige kunne i fremme, jeg kom til at skubbe. Hej, hvad skal du have min optimelse? Se hovederne. Det var her grader. Hvis du bare headshotede lige om lidt, ikke? Det kan se så sjovt ud. Hvad er fisken? Fiskens hoved er så stort, det stikker ud. Det ser meget sikkert lige ud. Nej, det er kun i din kasket, man kan se. Jo, ved dig kan man ikke se noget. Nej, men... Skal jeg op bagved? Ja, det skal du da. For sag... Stak den lige op rundt. For satan, det er svært at dreje den her. Jeg kom. Så. Så kører vi. Go. Igennem marken. hvis vi sidder på en eller anden herinde, ikke? Det kan være så sjovt. Jeg er altså ikke så sikker ved at være forrest. Jo. Hvis vi bliver snipet. Ja. Vent lige. Hvis jeg bare lige... Vent lige, jeg skal lige dreje. Hvis der bare er fire, der sådan sætter sig op, så de bare sniper en af os. Ja. Skal de op sådan der? Ned ad bakken, det er sjovt. Bare sounden på det her. Så kan jeg bare høre efter, jeg gør det.
lol. Det var væk det der. Okay, det her det kan godt blive lige lidt farligt, okay? Så man skal lige... Ind i! Sådan der. Oh. Jeg kom ikke ind i! Åh! Oh. Oh, det, det er perfekt. Alt. Nej. Okay, vi skal ned i Dusty. Ja, vi skal ned og bare kære over. Det er sjovt. Okay, skal vi gemme os op ad væggen her? Ej, okay, det der træet ikke af. Hvad er det, streamen? Det er så ikke så godt forstændigt, at jeg skal ind med os! Ind! Ej, prøv lige. Nej, jeg vil skyde dig! Jeg vil skyde dig! Ind! Fuck, jeg vil skyde efter dem. Det ligger ikke med. Hvis de går op på den anden væg, side af væggen, og vores hoved bare stikker ikke. Lad os bare gemme os her. Der er loot her. Der er loot her. Jeg skal lige have noget. Den der tager jeg lige. Den der AK der, og den der P90. Sådan. Ej, min kanon, den løber. Stop. Hvor blev min kanon af? Den triller væk. Nej! Jeg vinder os. Jeg kan ikke rykke mig overhovedet her. Er det dem? Jeg prøver på. Ja, det er egentlig bag mig. Det er bag mig. Fuck! Han giver sgu ikke noget sjov, ham her. Awww. Ja, hello friend. Hvor? Der. Okay, jeg nåede det. Okay, skal vi bare hotdrop ned på båden? Fuck, vi dør. Dø! Og skal vi bare ned. Og jeg kom sammen med mig. Jeg pikker ikke sådan, det må jeg godt. I pikker det til mig nu. Du er ikke den. Ej, det er lige på racet her. Ja, angrib ham! Drib ham! Fald ham. Min pikker ikke så ingen skade, Frederik. Vil du gøre den? Nej, oh, pas på, der. Pas på. I kommer. Det er bots. I har... Angrib ham! Angrib ham! I har dynamit! Han er low! Angrib! Ej, han er dårlig! Han falder ned! Ej, nu kommer nej. Der... Efter ej, ham! Nej, jeg kommer! Ej, han falder lige bare ned! Der er også en bag os, vi lige skal passe på. Tak. Nej, han er ramt før hvid, ham her. Det blev ikke det. Det var næsten en til. Emsi var totalt ude at takle mig, men det... Ja, også helt vildt for mig. Ja. Han er ramt, så bare, I skal ramme ham en gang. I har ham! Ja, jeg har ham ikke! Så. Ham! Det var lige på! Hold kæft et skud. Og ja! Skyd ham bare stadig, kom så! Skyd ham! Skyd ham! Buff ham! Bang! Op på banen! Oh. Ej, jeg er død! Hjælp! Skyd kanoner! Ja. Nu bliver jeg finished. Nej! Jeg har kæmpe trøjer. Åh, nej! Jeg har 200. Det er det, der sker for mig. Jeg fløjer også bare tilbage. Jeg kan ikke finde den. Oh, han er lige... En død! Nej, så er der en tilbage. Ej, den har ikke blevet skud! Det vidste jeg egentlig også godt. Jeg troede, han var på et andet våben. Fuck, han er meget af sit liv. Han dø. Kønne, du er min... Du er min lord, du sagde. Okay, jeg racer lige. Dækker. Lad din enorme penis dække os, Saki. Yes. Mit kæmpe lem ligger i vejen. Nu kan vi være... Ja, jeg kan ikke komme væk fra den. Hvorfor springer den af? Fanden! Du skal jo kaste den. Men jeg tror ikke, du kunne springe den mig i hånden på. Fanden! Oh, den kiste. Jeg skal kiste. Saki, der er nogen her, hvor jeg lander. Ja, det er der. Der stiger efter mig, agtig. Tror man. Det er sådan. Ja, jeg ved ikke. Der er en, der snapper ud med os. Hov. Den ene arm 100. Er det nok? En arm bag træet øst. Bullseye. Kommer noppen! I'm coming! God landing, noppen. Ja, det er en 10 ud af 10. Jeg ramte en 100 over øst. Og de derovre. Bullseye, ender liv. Jeg gik den forkerte vej. I'm getting in! Det er også. Ender liv.
Fed. Ja, jeg kommer lige med granat launcher og træls. Jeg fik en. Sådan. Hvad er mere træl? Ja, ja, jeg har ikke flere sådan. Det var de DNA, jeg havde. Nej. Egentlig mig. Jeg har rigtig meget slået is. Jeg har endelig meget slået is. Nej, jeg husker ud min shotgun. Hey. Hold da shift, den skøjte prinsesse. Nu er jeg der for alvor nu, for nu dør jeg ikke lige efter. Kommer lige hoppen efter der, Bimse. Kan man godt loot ting imens? Nej, det kan man jo ikke. Nej, jeg havde ikke været død, men jeg havde mistet 150 HP af trappen, hvis jeg ikke skal blive flog. Angreb! Han har 50 HP. Angreb! Wow. Det var sgu nok kill for mig. Hov, der er også en bag den side i fase. Der er nogen side. En her, han har 1 HP. Ja, Dan, jeg får et kill. Dan, du får et kill, kønne. Ved du, hvad det her spil godt kunne bruge? Det kunne godt bruge en AUG eller en SG. Ved du, hvad det her spil godt kunne bruge nu? Det kunne godt bruge. Et vold nice no scope. Er du klar? Ja, absolutely. Kønne, du skal vente til det bliver dag. Jeg siger ikke noget. Ej, nice. Okay, jeg, cool. Jeg får en skar, klar? Ja. Minigun. Der er du med det. Ja, jeg tog med. I var på mig. Jamen, jeg døde om Saki. Der har ham den ene ramme, jeg synes, jeg har den anden, der stikkede ham. Du har lavet kønner. Okay, og han one på mig, så det er det med mig. Ikke så godt lavet. Han har 20 HP. Nej, de skyder ikke i din retning. De skyder modsat. Nej, de skyder ved det, der sagde, gør de ikke det? Åh, han har spottet. Nej. Jo, ham der står øverst, han måtte også. Jo, han måtte også. Åh. Se, Saki, det hjælper mig. Fodboldskin er ramt på 120. Det er en af nok. Åh! Oh. Det er en af ramt på 120. En af. Liste. Lige under mig eller okay, nu har jeg i hvert fald sådan en der. Elite agent her ved mig. Han er laser. Han er bare døde. Er han lejet bot? Ja, der er nogen lige her også, vi lander på. Han lejet bot? Det jeg var kan ikke bevæge mig. På. Okay, han har givet 160 sammen den nederste. Men der er mange nederste. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Luffy gik hen og landet på dem, der skød. Hvad fanden laver de her? Jeg har også fået to. Ja, ja, sådan Luffy, ikke? Altså, hvad laver de her? Det forvirrer mig lidt. Hvad er det, Connor? Der var to. Jeg nakkede to her. Jeg ved ikke, de lavede. For en tredje mand. Er der kun til? Med en minigun på afstand, og så kigger på mig. Vent lige, jeg kan se. Jeg er timed out. Men det var jeg også lige, der okay. Fløj. Okay, jeg kunne bare ikke dobbelt væk. Der er en usynlig væg. Han har en minigun. Jeg skal lige have det ind hjem. Han stod. Ja, jeg ved ikke, hvad han laver. Han svender. Ja, det er et interessant bekendtskab. Det. Han svender, de var... Ja, så... Jeg ved ikke. Jeg skal ikke gøre mig klog på noget. Åh, oh, der så kom den. En nok. Okay, bare lige førsten, så vi kan lege med den sidste, hvis det er. Så kan you do it. Åh, jeg kunne redeploy, jeg trykkede out of space, what the fuck? Ja. Ja, der blev det spillet så fede. Åh, god damn. Fuck. Midgard. Fuck. Ja. Fuck, det er min kønne. Det er helt okay. Der har han sgu lige en Renegade pickaxe, men det er jo også fint.